Jeg hedder Annie Smedegaard og er psykolog, og det jeg gerne vil tale med jer om i dag, det er det at få et handicappet barn, og hvordan man som forældre reagerer på det. Det er for mig vigtigt, at man ved, at man for det første reagerer forskelligt, når man er mand og kvinde, men også at man har lov til at være glad, selvom man også sørger. Og det er der nogle teorier om, som jeg gerne vil fortælle jer. Den første teori, jeg vil snakke med jer om, det er den måde, at vi godt må være glade, også selvom vi er kede af det, at vi ikke har fået det barn, vi måske gerne vil have, eller de drømme og håb, vi havde for det barn, ikke rigtig bliver til noget. Og der er der en teori, som er blevet udviklet i Holland, som man bruger rigtig meget i dag, der hedder tosporsmodellen. Og den model, den viser rent faktisk, at man har sådan 2 spor, man sørger i. Man har et spor, hvor man er rigtig, rigtig ked af det, og det er man en gang imellem. Og så har man et spor, det kalder man det rehabiliterende spor, men det spor, der lever man faktisk sit hverdagsliv. For vi kan jo ikke bare gøre det, at når vi får et handicappet barn eller sørger, vi kan lukke hele verden ude. Vi har også et liv udenfor, der skal leves, og derfor så er det vigtigt at vide, at selvom man tager på arbejde, selvom man går til fest hos svigermor, selvom man gør alle de ting, man plejer, så er det jo ikke fordi, at man ikke kan sørge over det tab, man har lidt ved at få et barn, som er anderledes end det, man havde håbet på. De 2 ting, som jeg snakkede om, det var det omkring tabet og det rehabiliterende. Hvis vi tager tabet først, så de følelser, vi har, når der sker noget i vores liv, som vi ikke forventer, eller vi har et tab, eller trussel om et tab, det er, at vi smerte over, at det, vi gerne ville have haft, det kommer. Og det tror jeg, I har oplevet rigtig meget af. Så det der med at føle, det kan både være en psykisk smerte, men det kan faktisk også være en fysisk smerte. Det, der er vigtigt også, det er jo også, at man giver slip på nogle af de forestillinger, man har om, hvordan tingene de vil være. Og det kan være temmelig pinefuldt for rigtig mange, at man må give slip på hele den drøm, hele det setup, man havde med det barn, man nu har fået. Og det man så gør for at kan holde det ud, det er jo enten at få det hele ud. Man græder, man er ked af det, man er vred, man har alle de der følelser, som sorgen er en del af. Men man kan også gøre det, at man simpelthen fortrænger det og putter det helt ind og bliver hård og siger, at det her, det skal jeg klare. Det behøver ikke at være hårdt at gøre, men for nogle af os, for nogen virker det faktisk hårdt. Det er sådan tabet, og det er vi i starten rigtig meget. Men så er der også den anden side, som er den rehabiliterende side. Det er den side, hvor vi gør nye ting. Vi prøver noget nyt. Vi begynder at forholde os til, at vores liv nu ikke er blevet sådan, som det var før, men måske heller ikke sådan, som vi havde ønsket. Vi får måske også nogle nye roller. Vi skal lige pludselig måske til at i gang med at snakke med kommunen, som vi ikke har snakket med før, fordi vi har klaret os selv. Vi får måske nogle nye relationer. Man skal måske medlem af et handicapforening, som man måske heller ikke har tænkt på, man skulle før. Men alle de der ting, det er jo noget, man skal. Samtidig med skal man passe sit arbejde. Har man flere børn, skal man også passe dem. Så det der med og her må man også gerne være glad og se, at ens barn har spillet fodbold, andet barn har spillet fodbold og vundet. Det gør ikke, sorgen mindre. Snart tværtimod, men det gør, at det bliver til at holde ud til at leve. De 2 dele, tabet og det rehabiliterende, det pendler vi imellem.
Og det er derfor, man kalder det tosporsmodellen. Vi pendler imellem dem. I starten er vi selvfølgelig mest over i tabssporet. Det der med, at vi mærker smerten, vi har svært ved at give slip, vi er kede af det, vi er vrede, vi har alle de der følelser. Men efterhånden så kommer vi mere og mere over i den rehabiliterende del, hvor vi godt kan være glade, hvor vi godt kan tage ud, hvor vi godt kan passe vores arbejde, hvor vi godt kan tage kontakt til kommunen, fordi det bliver nødvendigt nu, at det skal vi. Så de to pendler vi igennem, og det gør vi faktisk i rigtig lang tid. Og nogle gange så krydser sporet hinanden, sådan at vi veksler mellem at være over i den tabsorienterede, og så væk over i den rehabiliterende. Så det er sådan en zigzag, vi går igennem. Nogle gange så den zigzag, så krydser den hinanden, eller hvad man kan sige, den mødes, sådan at der er nogle mærkedage, hvor det kan blive slemt. Det kan for eksempel være til jul, hvor man måske skulle have været ude at rejse. Det kommer man ikke, fordi man har fået et handicappet barn. Det kan være den fest, man skulle have været til. Det kunne man ikke nu, fordi nu er det handicappet barn syg. Og så lige pludselig så går det op for en igen. Hov, jeg har jo et handicappet barn. Så det skal man have lov til. Det skal man give sig selv lov til at dvæle ved en gang imellem. Men man skal jo ikke dvæle ved det fra nu af og resten af sit liv. Fordi det er en realitet, som man er nødt til at leve med, og derfor er det vigtigt, at man også er over i det rehabiliterende spor, at man prøver på at få det liv, man nu har, til at fungere. Men der er ingenting forkert i, at man bruger noget tid på også at være over i tabsdelen, også efter 2 år, hvis man har læst nogle bøger, der siger, at en krise var 2 år. Det kan godt vare længere. Og den kan selvfølgelig vare længere med et handicappet barn, fordi barnet måske bliver værre hen ad vejen, og så starter det forfra igen. Ja, det man så også har fundet ud af, og det er der faktisk lavet en masse undersøgelser om, det er, at vi mænd og kvinder sørger forskelligt. Og det kan jo give nogle misforståelser i en familie, når man skal igennem sådan et sorgproces, at vi skulle egentlig støtte hinanden, men vi er 2 vidt forskellige steder, og vi gør det på 2 vidt forskellige måder. Det er sådan, at kvinder, de er meget sådan ekspressionistiske, emotionelle, det vil sige, de er meget sådan følelsesfulde og vil gerne snakke om tingene og og synes, at det er den rigtige måde at komme ud af krisen på. Hvor mændene er meget mere ekspressive og vil handle sig ud af det. Det er ikke unormalt, at kvinden, hun vil rigtig gerne tale om det og græder og er ked af det, og manden, han synes, at nu må vi videre. Vi må se, nu har vi et handicappet barn, vi må have en ny bil, vi skal have en større bil, vi bliver nødt til sådan og sådan. Altså en handle sig ud af det. Og det er ikke unormalt, at det er sådan. Og det er jo noget, der er svært ved at forstå, hvis man er sårbar i en periode, hvad man jo tit er, når man har et handicappet barn. Sorgen hos kvinder, det vil jeg lige sige først, og det kan I se på slidesen her bagved, hvis det er. Den er meget mere fordybet i sorgens følelser, altså meget mere sådan, det er også sørgeligt, hvordan skal vi kunne klare det, jeg må snakke med min veninde, jeg må snakke med dig, jeg må snakke med alle mulige for at kan klare de her ting. Overfor manden, som bliver mere opgaveorienteret, som jeg sagde tidligere, det der med, ja, men det er rigtigt, vi har fået et handicappet barn, men lad os så se, så er der nogle ting, der skal ændres. Vi skal måske have dørtrinene af huset, vi skal have en hel masse ting, for at barnet kan komme rundt. Så det er den der handleside. Kvinden har et meget mere nuanceret sprog omkring følelser. Man kan være lidt ked af det, man kan være sorgfuld, man kender næsten alle ordene for de her ting.
hvor mænd har et mindre nuanceret sprog. Ja, det er hårdt, og jeg er også ked af det, slut. Og det kan være svært at snakke om, når man tænker, føler han det virkelig ikke mere? Er det virkelig ikke, altså, kan han slet ikke engang være ked af det? Og manden kan jo tænke det modsatte. Hun er da også så følelsesladet, så det næsten ikke er til at holde ud. Så derfor bliver det tit en konflikt imellem mand og kvinde, når der er de her ting. Kvinder forlanger rum til at sørge, hvor manden vil have et normalt liv så hurtigt som muligt. Og der er ingenting forkert i nogen af de her ting. Altså, det er ikke sådan, at den ene er den rigtige måde at gøre det på. Vi har altid troet, at vi kvinder havde patent på det her, men det har vi altså ikke. Vi er 2 køn, som gør det forskelligt, og begge dele sørger på samme måde. Eller ikke på samme måde, men sørger lige dybt, men vi viser det bare forskelligt. Kvinder, det viser sig også, at kvinder bliver lidt længere sygemeldt på arbejdsmarkedet, hvor mænd meget hurtigere kommer på arbejde. Og så har kvinden ikke så meget fokus på fremtiden, har meget mere fokus på nu. Og her, hvad skal vi nu? Hvor manden har meget mere fokus på fremtiden. Hvad er det, vi skal i fremtiden? Hvordan får fremtiden til at være? Og de ting, som er så forskellige, kan jo være meget grobund for konflikt i en familie. Fordi at vi kan beskylde hinanden for ikke at gøre det godt nok. Men uanset hvordan vi sørger, så gør vi det godt nok. Fordi det er hver vores måde at gøre det på.